Så har vi lige været en tur i mosen igen og flyve lidt med dronen. Jeg sidder her i min nye bil. Det er så dejligt at have en bil, hvor man rent faktisk kan sidde på bagsmækken uden at skulle falde ned i et bagagerum eller noget. Og der er stadigvæk plads nok til, at jeg rent faktisk kan sidde her. Men det er også kun fordi, jeg har lagt bagsæderne ned, så der er plads til alle jeres lost discs. Når vi taler om lost discs, der kommer nogen her og henter noget i dag. Vi har arbejdsdag her lige nu. Selvfølgelig, når du ser den her video her, så er det jo for sent. Fordi det ikke er sikkert, at videoen kommer op lige nu. Jeg var i mosen og fandt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stykker mere. Og de 6 af dem er i hvert fald nogen, jeg har spottet med dronen derude. Så lå der en X-Nuke til Henrik Munk. En Nuke SS endda, som han blev ved med at kaste ud i mosen. Der ligger en Sane Pro Goldline til Palle Strøm. Jonathan Weiss, her er din... jeg ved ikke lige, hvad det er. Er det en Gladiator? Ja, Gladiator til Jonathan Weiss. En almindelig Optosane til en Thijs. Ikke Thijs, ham vi kender, Thijs. Det tror jeg ikke i hvert fald, medmindre han på mirakuløs vis er kommet sig så meget, så han spiller igen. Der er en Mentor til en Lasse Sierra Leone og en Genius, og det var det sidste, der var. Så det var ikke sådan, det helt vildt spændende, der var derude, men jeg håber da i hvert fald, eftersom der er navn i det meste, at det er faktisk kun den der Genius, der ikke er navn i, så er der en chance for, at folk lige kommer og henter deres ting, så de kan få dem igen. Hello! Hej, dunk! Stil og roligt. Jeg har lige været en tur i mosen. Fisk 7 disks mere op. Ja, sådan. Og det siger jeg tak til. Ja. Den ene af dem var en fin Goldline River, som er blevet doneret til klubben. Du kan også lige få en sav her. Jamen så tænker jeg, så går du ned til det der nede, Peter, i gang med dernede. Kan du? Så får du den halve sav, den importerede sav. Det er min reserve. Okay. Der er sav. Ja. Okay, kan du fortælle lidt, hvad det er, vi er i gang med? Hvad er det, Peter har gang i der? Jamen, han går lige og beskærer lidt. Men det er jo her, den nye hul 1 fairway faktisk kommer. Så knuseren kommer i løbet af cirka syv dage, tror jeg, eller sådan noget. Ikke helt, jeg kunne ikke få fat i ham, men ellers havde vi haft en dato, og det havde været dejligt. Men vi har jo arbejdsdag, og så klubben er ude og beskærer, og så er det vores nye fairway, der ligesom de her to baner i juletræet, de bliver havlet ned, mere eller mindre, og så skal der løftes lidt op, og så kommer kurven til at stå. Jeg ved ikke, om man kan fornemme, at der er to store birketræer nede i åbningen, helt nede ved birketræskoven. Der er egentlig der i hvert fald. Ja, og der kommer kurven til at stå trukket cirka 5-10 meter ind til en cirkus. Og det er så det nye hul 1, om det skal være her vi tier af, eller om det er derhenne, det er vi ikke helt fundet ud af endnu, så langt er vi ikke kommet. men så hul 2, skal vi lige tage den med os? Ja, ja. Ja, hul 2. Lad os gå derned. Og der får vi flyttet en masse jord, fra forhåbentligvis fra parkeringspladsen, som skal udvides, så får vi en... Altså, fordi vi kan ikke se så meget overfra, så jeg vil gerne have, at man bliver løftet op, så forhåbentligvis får vi flyttet 10 kubikmeter eller et eller andet jord derover, så vi kommer lidt op, og så har sådan en bunke jord. Så det, så det er nemmere at kaste ud på vejen? Nej, så vi kaster den vej op her jo. Så kaster man op, så har man de her store træer herude, som er forhindring, og så skal man så ind og ramme hul 2's fairway, så man ligesom kommer ind og har noget placering herinde, og der er et mandatory træ. Nede i den ende der, men at man kommer ind og bruger hul 2's fairway igen, så det er sådan et placeringskast, man skal ud i. Men der er mange ting, der lige skal gøres klar, inden knusen kommer, fordi det gælder bare om at få så mange grene og træer og alt sådan noget med, så vi ikke går og falder oven i det, og det ikke ligger og flyder på fairways. Så perfekt, man. Det er meget godt. Arbejde på den. Der har man et problem.
Det er en mærkelig kur. Ja. Men Dansk Naturfredning... Hvem er kur? De vil gerne have den her bunkebill, ikke? Det der er. Okay. Det må vi lige lade være indtil videre. Hvorfor det? Ej, men det var faktisk, det var ham der forstod. Nede i Næskurv. Den der skal lukke ned for hejseren. Hvis den så bliver derovre, så vil du have, at man skal bruge indgangen. Der skal ikke være noget bagkanal herovre. Nej, det bliver okay. Der ikke. Det er svært at ramme. Hvad er den? Så det bliver, så hvis man rammer skidt, så skal man ind den her vej igen også. Ja, ja. Fedt. Ja, men, så lader vi det der være. Det man gør, er, at man er med kort, så har man en cirkelpart. Ja, det tænker jeg. Sådan det bliver, tror jeg. Det tror jeg også. Jeg tror, det bliver nok Circle Edge, det der. Ja, så skal man også gøre en god part for birdien. Det parkerer det ikke, næsten. Måske kunne du gøre. Hvad har du her? Er det din hjerteslag? Nej, det er dine hjerteslag. Ordentligt bunke jord her, så vi kommer op i cirka den her højde her, forhåbentligvis. Altså, jeg vil gerne have, at vi er så højt op. Jeg klatrer op i det træ der, så kunne jeg ligesom fornemme, at det er cirka den højde der. Så kan man se ind over, så kan man se, hvor man helt præcis skal hen, ikke? Muligheden er også, at vi bygger et tårn herinde, hvis ikke andet. Altså, hvis det der jord, det ikke bliver til noget, så kan vi få lov at bygge et eller andet herinde imellem. Så det er en Olo-platform? Agtigt, ja. Så vi kommer op i højden. Men så ellers, så vil det være, at de der to rødgræner derude, også Normandsgrænen der, ikke? Som ligesom som bliver forhindringer for at komme op og lande. Op i landingszonen, op ved gul ti-agtigt, ikke? Stå og se ned. Folk kaster ned af hul 2's fairway, ikke? Ned mod kurven. Og hul 3. Og hul 3 også, ikke? Så kommer op til den bagefter, ikke? Men alt det her, det bliver sådan knust. Helt knust. Den der. Hvor ser du mandatoren skal være? Højst sandsynligt det der egetræ der. Nice. Så det er lige ude for rød. Så den vej. Ja. Og så ned til tårens sko. Rygbra. Rygbra. I hvert fald, ikke? Ja, jeg tror, det er højt gået nu, ikke? Så... Fire væk i går, ja. Det er lettere smidt væk. Banen. Minuk er smidt væk fra hul 4 ude på Fredtoften. Det ved også, hvordan. Den blev puttet ned i krattet på hul 8. Så. Fjerde gang er lykkens gang, måske. Min bil går lidt amok med bil og telefon går lidt amok med kontakten til hinanden. Af en eller anden mærkelig årsag, så hvis jeg har radioen tændt efter jeg har slukket bilen, så går bilen og telefonen helt amok med hinanden med at de skal pære og lave kontakt og sådan ting. Der hvilket er lidt mærkeligt, fordi hvorfor gør den ikke den her tænder bilen? Hvorfor kommer man først op og spørger efter, at jeg har slukket den? Jeg synes, det er lidt underligt. Nå, jeg er på sådan en Jyllandstur. Ja. Det lyder som om, jeg er på vej rundt i Jylland. Fredag kørte jeg over til min far, bor i Nyborg. Nu lige at køre forbi Christianshusskoven, eller Christianshusskoven, for at se det område, som de lokale derovre gerne vil have en discgolfbane i. Det ser super lækkert ud. Jeg glæder mig selvfølgelig til at se, om det overhovedet bliver sådan noget. Så lørdag kørte jeg til Esbjerg. Filmede et amateur playthrough sammen, eller pro-am playthrough sammen med Hjalte Jensen fra Esbjerg. Hvorefter vi lavede commentary til Momhøj afdelingen, til Danish Tour afdelingen i Momhøj. Og ja, så kørte jeg ned og besøgte min mor i Tønder. Og nu sidder jeg i Vojens, spiser lige lidt morgenmad, før jeg så lige går en tur herover og ser, om jeg kan gøre et eller andet ved mine score. Og jeg håber selvfølgelig ikke, at jeg får smidt noget i vandet den her gang, fordi jeg har ikke min vaders med. Jeg har for en gang skyld kaldt herhjemmefra med bagage, eller hvad hedder det, bagagerummet er fyldt med lost and found discs. Det er den jo allerede. Det er det jo allerede. Men jeg har ikke min vaders med. Jeg har bagsædet ryddet til lidt forskellige sjove ting og sager. Og ja. Og skal vi se, hvad nogle af jeres Patreon-penge går til. Jeg har jo købt den her nye kamera, som vi samlede penge ind til sidste år, eller samlede dele af penge ind til sidste år. Og nu har jeg så endelig fået taget mig sammen til at købe en transportkasse til den også, eller en opbevaringskasse, så den ikke bare står derhjemme og
og samler støv, som jeg desværre kommer til. Men nu har jeg også mulighed for rent faktisk at have kameraet og batteri og lidt forskellige ting og sager liggende, uden at skulle bekymre mig alt for meget om, at jeg kommer til at smide bagage eller andet sjov oveni. Kom helt løbende der. Så den fylder, det er lidt bulky, men jeg tror ikke, jeg skal blive glad for den i længden. Jeg skal lige have tænkt lidt over, hvor jeg skal have mikrofonen liggende henne, fordi det er ikke en standard mikrofon, jeg har siddende på kameraet. Men det går nok. Det er i hvert fald bedre, end hvad jeg havde før. Det bliver lidt trælsende at rejse med, men jeg regner heller ikke så meget med, at jeg skal ud og flyve med det. Og ellers så bliver det, hvis jeg endelig skal ud og flyve med kameraet, så bliver det jo, fordi der er nogen, der betaler mig for det. Og så må man jo få skidtet tjekket ind eller et eller andet eller der. Ja, hvis man har den på sin taske, og der er en, der laver det, og der kan tåle det, så kan man lige give den der Obi-Wan med det samme. Eller deep dive, eller... Ja. Det er vand, ja. Ja, he's a deep diver. Yes! I'm not sure. Need the carabiner. I'm not sure if it's... Oi. Yes. De er lidt træls, de der klistermærker. Ja. Sådan. Bare bedre. Sukabliat. Ingen tekst til ham. Så har vi Wong. Eller Shuang. Eller nej, det er Wong. Han gik plus 18. Taget hjem. Så har vi Signe plus 15. Vi har Ronny Lindgaard plus 8. Ej, og der er ikke nogen tag, vel? Nej, det kan der jo lave som på, men okay, godt så. Thomas Lindhardt plus 5. Og Michael Rothweil. Nok. Ja. Rotvejl. Rotvejl. Plus 4. Der, og der er ingen tak. Yes, men plus 4. Semi plus 2. Godt nummer. 60. Ham selv plus 2. Magnus Lindhardt plus 2. Jens Stenhøj minus 1. Ja, det er lige med, hvor alle folk er henne her i butikken. Allan Hallgren. Ja, jeg grinede ikke, da jeg gjorde det. Ja, sagde jeg. Kom nu, kom nu. Minus 2. Nikolaj Sten. Minus 3. Han er smuttet. Hvor var gældende til mig? Bruce. Minus 4. What? Ulrik. Minus 4. Anders, minus 5. Så har vi Kenny med minus 7. Kenny snyder, han tyrer. Og Martin Jensen gik minus 8, og er her ikke. Han er gået. Han havde lavet sig i forvejen, og yes. Han var on the go. Så skal vi lige høre, hvem har været rigtig pænt. Ja, det kan jeg jo faktisk se. Hvem er mest OB? Hvem føler har været rigtig meget OB? Nå. Den var til Ulrik. Værsgo. Tak for i dag. Tak for det alle sammen. Finder du noget, Torben? Ja, men ikke det store. This guy. And then this girl. Whoop. Ching. Some said it would take her 2 months to beat me. I'm afraid for the back nine. I'm afraid for the back nine. Nice. Could you pick up your disc? So he doesn't bounce out on yours. Ikke noget pas. Slet ikke. Uanset hvad du gør, så kommer du på YouTube og lytter.
tag din disk. Tag dit affald. Ja. Remove your trash. Det er sådan en god rutine at have til, til turneringer, specielt fordi man skal helst potte på en tom gul. Luk røven, Allan. Did I shut up for that? Oh yeah, yeah. I told you, a YouTube bot. Ja, det er fint. Gør lige op. Woo! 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 Ja, fint. Ja, så ender jeg i plus 10. På lidt mere rakuløs vis, efter at spille den måske ikke alt for spektakulære runde. Men det bødte 11'eren, det er jeg fandme glad for. Så satte jeg nogle sygt gode parpots sidste her. Det var ikke nødvendigvis parpots, men jeg satte nogle rigtig gode pots for at redde det, jeg nu fik. Så var der så nogle knaps og stillere ting, men det er så hvad det er. Men endnu en god dag i Vons.